Ja tak, så blev det den fjerde advent. Igen i år. Men det der sker, det er, at vi fyrer shots, som vi plejer. Så skål! Det er fucking klamt, det der æble. Det ligner et lort. Det der sker, Ej, hvor er du klar. det der sker, at Frederik han ikke kan finde ud af at tage ølbrand. Og lige om lidt, der går han ud og henter en klude. Frederik, skynder lige ind og lære det der. Det du... Ej, kan du stoppe i det, eller hvad? Skal vi lukke den, eller hvad? Det går virkelig langsomt. Du skal drikke. Du skal drikke det, Frederik. Frederik, fucking drik det. Kan jeg stoppe lige om lidt? Hold du står. Alligevel ikke sove, jeg er på til i morgen, tager det skridt for skridt. Hey, det der hovedspring i spidsen. Hvad fuck vil du gøre ved det? Jeg er beskidt, motherfucker. Jeg er beskidt, skidt med det. Jeg tænker dig nu mig op. Jeg ved, jeg godt kan være lidt på offensiv. Bitch, ikke dræb min vibe. Lad mig fucking leve, lad mig lige fucking leve. Og ikke for dig, lad de dobbeltliv. Du siger, jeg må blive hjem. Tror du er min mor? Du elsker Så laver vi skud til Anders fra Tøning. Det er fordi, at han har vundet konkurrencen fra en barbecue og gættet rigtigt på den sang, vi lavede. Så det var fedt. Han får kraftet med gratis freezer! Ja, det kan du hente i baren. Den fucking 22. Hvor der i ovenikøbet er fucking billige barpriser. Og bar. Og det er billigere end festival. Det sagde vi ikke, men det har vi!